I denne afdeling skal vi have besøg af fire meget spændende mennesker, som udfordrer de etiske dilemmaer i digitaliseringen af sundhedsvæsenet. Og det var også temaet, i hvert fald langt hen ad vejen, på et af de forrige arrangementer. Og det vil Susanne lige give et flashback til. Værsgo, Susanne. Og under coronakrisen, der blev det jo meget tydeligt, at regering og myndigheder ikke per automatik kan regne med, at deres befolkninger følger med, når der for eksempel bliver sagt, gå hen og blive vaccineret. Vi har jo været forskånet for de ekstreme tilstande, som vi for eksempel har set i USA, hvor vaccinedækningen var afhængig af, hvilken partifarve guvernøren i staten havde. Men vi har dog alligevel haft et snært af det. Vi har haft Men in Black, og vi har også haft andre grupper, der har følt, at deres frihedsrettigheder blev trådt under fode her under coronakrisen. Og det er jo et symptom på det ekkorum på internettet og andre faktorer. Det gør ved nogen, at tilliden til, at det vi gør med sundhedsdata og i forskning, ja, det bliver udfordret på den måde. Det var målbart allerede før coronakrisen blev en del af vores kaos, kan man sige, i vores samfund. Og på vores første optagsmøde, hvor vi behandlede de etiske problemer omkring den digitale revolution, der gennemgik professor David Butz Petersen fra Aalborg Universitet nogle af de målinger, der viser en stigende skepsis i befolkningen, især når det gælder om at bruge sundhedsdata i forskningen. Det stiller jo krav til os som forskere og som behandlere. Og det vil David Butz lige vise os eller fortælle os om, hvordan. Altså noget af det, som studier viser inden for kommunikation og psykologi, det er, at folk har det med at fatte tillid til personer, der i en eller anden udstrækning repræsenterer deres egne interesser og i virkeligheden også deres egne værdier. Så det med at skabe et stærkt værdifællesskab med patienten og med borgerne er ofte udgangspunktet for at opnå tillid og også for at kunne dele information på en måde, der vækker tillid og for så vidt også stimulerer adfærdsændringer. Tilsvarende kan man sige, at noget af det, der skaber mistillid, det er, når man er i en situation, hvor patienten ikke altid kan forstå, hvad det er for et værdigrundlag, man taler ud fra. Vi har nogle gange som forskere en tendens til at fokusere meget på viden og information og data, og tror, at hvis bare vi leverer ny data til patienten og forklarer indlægssedlen i medicinalproduktet, jamen så vil patienten eller vedkommendes pårørende føle sig overbeviste. Men der skal altså mere til. Vi er nødt til at komme lidt længere ind i sindet, ind i det kommunikative og ind i det psykologiske, hvor vi altså finder nogle af de redskaber, der skal til for at skabe tillid. Altså mange af de situationer, vi står i dag med brug af data og også automatiserede beslutningsprocesser, for eksempel brug af kunstig intelligens i diagnostik og andre steder, det kræver jo, kan man sige, et partnerskab med borgeren, et partnerskab med patienten. Patienten skal ikke nødvendigvis kunne forstå de tekniske detaljer i algoritmen eller i brugen af vedkommendes persondata, men man er nødt til at have et partnerskab, hvor man arbejder hen imod et fælles mål, og hvor man gør det meget klart for patienten, hvad vedkommende vinder ved at kunne levere data til sundhedssystemet.